Velkommen til voicemail. Adam, hvorfor er du her ikke? Der er så mange spørgsmål, som du ikke kan svare på. Så meget sorg og savn, du ikke kan mærke. Du lovede, at du ikke ville være i det miljø længere. Du lovede, at du ville droppe dine venner, brødre, familie. Hvor er de nu, Adam? Hvor er de? Der er ikke en dag, der går forbi mig, når jeg tænker på dig. Hvorfor har jeg ikke hørt din stemme sidste gang? Adam. Jeg ville ønske, at du kunne komme tilbage. Jeg ønsker, at du var her. Men det kan du ikke. Det kan du ikke. Elsker dig.